Det gør man ikke. Hvad skal han gøre her? Han skal spille en safe, og det er det, han står og tænker over, hvor han skal placere den videre. Kunne han ikke spille den røde ned i den korte bande op i det lange hjørne? Op i det lange hul? Jo, men hvis han misser den, så ligger der åben bord til Mika igen. Og det er for risikabelt et stød, det her. Vurderer du det? Ja, helt sikkert. Han skal forsøge at spille en safe. Jeg tror, han prøver at spille videre op bag enten 4'eren eller 8'eren. Sådan der, det er det, han prøver på. Jeg kan ikke se, om det lykkes helt. Han er lige hen og kigge for at se, om den er sort. Ja, publikum klapper også. Det var dem, der sad i den ende, hvor der var frit udsyn ned af linjen, men det kan være, at verdensmesteren har nøglen, der kan løse op for situationen. Han har i hvert fald haft nogle gode nøgler indtil videre, kan man sige. Han er ude noget skævt i her. Det er helt vanvittigt, det der. Det er helt vanvittigt. Ikke nok med, at han bare potter træ. Han får simpelthen udviklet 4'eren også, som lå ret dårligt før. Det kan simpelthen ikke spilles bedre, det sted. Prøv at lægge mærke til det her. Ind og støde fri, 4'eren fri, så den ligger til at blive sænket her. Det er fantastisk. Andre ville have nok at gøre med at koncentrere sig om at støde den anden. Ja, det var helt vanvittigt, vil jeg sige. Det er nok det bedste sted, vi har set endnu. Medregnet jumpshottet. Ja. Der har ikke været meget at gøre for Peter. Hver gang han kom til, så har han haft en svær position her. Og det har jo været heldigt, må man sige, fra Mika. Ja, det har det. Og som det ofte er i pool, så hvis man er godt kørende, så har du også tit de sidste